Et nyt år er begyndt, og vi er på udkig efter effekter til vores kommende auktioner. Jeg er en del af det hold, som der kører på vurderinger i private hjem. Jeg arbejder primært for Fyn, hvor jeg værdisætter kunst, design og antikviteter. Ofte spotter jeg nogle ting, som folk slet ikke havde regnet med ville være noget værd. Og det er det, der er det særlige ved at komme på vurderinger i private hjem. Jeg vil her give jer et par eksempler på nogle af de effekter, der sælger rigtig godt på auktionsmarkedet for tiden. Det kunne jo være, at I havde nogle af dem derhjemme. Noget af det, jeg for nylig har taget ind til auktion, er en stor samling vinbladfigurer, som der står her, hvor en del af dem står bag mig her. Alle kender stort set Bjørn Vinblad som den her meget folkekære kunstner. Og det er også nogle figurer, som mange har i deres private hjem, og som vi ofte ser, når vi er ude at vurdere. Sølv er jo også en populær ting at sælge på auktion, lige fra moderne sølv til ældre sølv. Jeg står foran en montre fyldt med mange ældre sølveffekter, som er jo enormt smukke og dekorative. Mange af de hjem, vi er ude at vurdere i, har meget sølv, og det er bestemt noget, som der kan svare sig at sælge på auktion. Noget af det, der sælger rigtig godt for tiden, er dansk design. Det kan være kunsthåndværk, belysning og møbler. Dansk design fra 1930 til 1960'erne er noget af det, som det internationale marked efterspørger. Og det er blevet et af vores største forretningsområder. Nu har jeg vist jer et par eksempler på nogle af de effekter, som vi sælger på auktionen. Har I andre effekter, som I overvejer at sælge, skille jer af med, eller blot interesseret i at høre en vurdering på, er I altid velkommen til at kontakte os for en uforpligtende vurdering.